til Linses podcast episode nummer 32. Jeg har i dag selskab af Hugo, der er vist hellere vil ligge sove. Og velkommen tilbage. Det er et godt stykke tid siden, så jeg er glad for, hvis der er nogen, der ser det her overhovedet. Du kan altid finde afsnittet på linse.dk, ellers så kan man finde det på Blip, og så prøver jeg så at uploade den til YouTube. Og der vi har en Ravelry-gruppe på Ravelry, som du meget gerne må joine, hvis du vil. Der foregår nogle knit-alongs og andre sjove ting. Nogle gange er der nogen, der finder en eller anden sjov kuponkode eller et eller andet, hvis man vil shoppe. Så tager vi Hugo ned her engang. Men lad os bare gå i gang lige med det samme. Det er jo 100 år siden, føler jeg, så skal vi bare, så tager de works in progress først, fordi der er alligevel sket så meget. Kom, der er lige en hund med en lille rotte. Nå, det jeg er i gang med at strikke nu, det er en pullover, som hedder Robin, som koster 2 euro, mener det er. Eller er det dollar? Det er lige omkring 12, så er det nok dollar. På Ravelry. Og jeg bruger lagergarn, hvilket jeg er gået helt amok i for, fordi jeg lige pludselig ikke havde plads til mine striktrøjer, når de var færdige. Så man sætter den så lige ud. Og det er en oversized pullover med sådan noget short row shaping, og det er virkelig godt short row shaped. Det er virkelig et godt mønster. Og det er meningen, at den skal være meget oversized, og at den skal have sådan nogle batvinger, der først går ud hernede fra. Det har jeg droppet, og så jeg har faktisk kun brugt, hvordan man lavede bærestykket, så halsudskæring bærestykket, og så er jeg ved at lave bunden nu, som man også laver med short row, så den bliver længere bagpå. Og som I kan se på rodet indvendigt, så klipper jeg trådene efter hver hvid stribe, fordi det er 18 rækker, man skal bære tråden. Det gad jeg ikke. Så det står faktisk også i anbefalet mønstret, man klipper dem. Så det tænker det er godt gøre. Så jeg klipper. Og ellers så er det bare derudad, og det er faktisk det eneste, jeg har på pindene lige nu. Jeg er blevet sådan lidt monogam strikker, fordi jeg fik færdiggjort en masse ting. En masse strømper og sådan noget, som vi kommer til at se lige lidt. Og så efter det, så har jeg bare lyst til at få udryddet alt mit garn i skabene. Så det her, det er Drops Alpaca i sort og hvid. Og det var faktisk meningen, at det skulle have været sådan en mønsterstriks-cardigan, men efter også for Drops, men jeg fik set en hel bunke på de her projekter, der er inde på Ravelry, og de er ikke særlig. Altså, der er mange, der siger, at der er noget galt der, så jeg tænkte, det gider jeg ikke. Jeg retter lige kameraet, det ser ud som om det er en lille smule skævt, og så fortsætter vi. Så er vi klar igen. Jeg håber, det hjælp, og håber ikke, det bliver værre. Men så vil jeg vise jer alt det, jeg har lavet færdigt. Jeg starter med sokkerne, fordi det var sådan, de skulle bare pinde nu. Og dem her, dem har jeg nok set et par gange. Det er Lollipop garn i farven Tutti Frutti, lavet med helflap. Så den her stribe er lidt bredere end alle de andre. Og det er allerede kommet i skabet, det er derfor de er krøllet. Men de matcher faktisk i striberne, hvilket ikke er noget, jeg normalt sådan går op i. Men det gør det. Og de her blev lavet. De har været stort set kun blevet strikket på, når jeg har været på ferie eller rejser eller bilferie for eksempel. Så grunden til, at de sådan overhovedet blev færdige, var, fordi vi lige skulle til Randers for 2 weekender tid siden. Og så strikkede jeg dem vejen derover, og da jeg så skulle køre hjem, så kunne jeg jo ikke strikke. Så er der de her. Den ved jeg ikke engang, om I har nået at se. Det er nogle, jeg har teststrikket. Og de hedder Nemesis Socks, og de er inspireret af Gert Christie, som jeg elsker. Og det er strikket i Lorna's Lace, og den her farve hedder Cranberry. Og de er meget lange. De går langt op på benet, men mønstret var super hurtigt at strikke og ret skægt. Jeg synes, det passer godt til sådan nogle ensfarvede strømper. Og det sidste par, det er faktisk ikke nogen, jeg begyndt på. Dem har jeg stort set lige lavet. Men det er fordi, jeg har prøvet at se, om jeg kan følge med. Der er sådan en kop på Ravelry, der hedder Harry Potter. Koppen, så hver måned stiller de nogle udfordringer, og så skal man lave dem.
Og tænkte, det var en meget smart måde at få gjort op med nogle af mine ting. Så jeg skulle strikke noget, der kunne beskytte mine ben mod forbandelse. Så skulle jeg strikke et par strømper, og det gjorde jeg i det her garn, som er fra Gnome Acres i farven Hobbit. Og det er et godt mønster til sådan noget her variegated garn, eller multifarvet, eller hvad det hedder, med korte farve repeats, fordi at de her masker, man tager af uden at strikke, de bryder ligesom poolingen op. Og det er også en hæleflap. Derfor noget af det dem, der sidder bedst på min fod. Og der er glimmer i. Det gik enormt hurtigt at strikke de her strømper, fordi det her mønster, det går chip, chip, chip. Så det kan jeg klart anbefales. Og det var alt med strømper. Så går vi over til noget andet. Jeg er blevet gift det her i sidste weekend, og jeg troede, at jeg skulle have noget strik på. Det viste sig, at jeg slet ikke fik noget strik på. Men jeg strikkede måneden op til, eller 2 måneder var det vel. Og det første, jeg har strikket, det er Madly Shawl i noget glimmer eller glittergarn fra Julie Spins på Etsy. Og opskriften, det er fra en bog, jeg har om Estonian Lace, tror jeg det hedder. Og der er perler. Og det er sådan stålagtigt. Stola hedder det vel på dansk. Og det var rigtig dejligt varmt sidste lørdag, så jeg havde slet ikke brug for strik. Men den havde jeg forestillet mig, at jeg kunne på. Men det kan nok bruges en anden gang. Min nu svigermor brugte det om aftenen, da det blev koldt. Men det var rigtig sjovt at strikke med de her perler på, og garnet er super lækker. Det er en blanding af merino og silke. Og der var en lille diskussion i Ravelry-gruppen, jeg kan ikke huske, om det var min gruppe, eller om det var danske strikker, hvorvidt sådan nogle perler var kolde, og det er de altså ikke. Jeg har haft det om min svigermor, siger, at det kan heller ikke koldt, så man kan ikke sådan mærke dem, i hvert fald ikke sådan, at det er ubehageligt på nogen måde. Meget let mønster, super dejligt at strikke, og det er jo også meget klassisk udseende, men jeg fik ikke lige brugt det. Og så fordi jeg var i tvivl, om det var nok om aftenen, hvis nu det skulle blive koldt, så strikkede jeg en boleo. Og det er et mønster, der er gratis på Ravelry, og den hedder et eller andet Matrimony boleo. Og det er vist nok en polak, der har skrevet det. Og det kan måske godt være lidt svært at forstå, men nu de diagrammer, hun har skrevet, så det kan man kan sagtens forstå. Der er udtagninger af det hele. Jeg lavede bare, jeg ville have lange ærmer, så jeg lavede 2 gange hendes diagrammer i udtagninger til ærmerne og indtagninger, og startede med 51 masker, tror jeg. Og den er jo rigtig svær at vise, men det er et meget simpelt bladmønster. Og man strikker fra den ene ende til den anden. Jeg har også set mere avancerede udgaver, hvor man strikker til midten, og så syr det sammen, så det bliver symmetrisk over midten. Men det er garn fra Stored Yarns, og det hedder Dark and Stormy, den her farve. Og det er en blå med mørkeblå og sorte farve i. Ingen perler, men der er glimmer. Og den var meget, meget, meget behagelig at have på, men det var bare for varmt. Så det må blive en anden god gang. Ja. Og den sidste ting, jeg har lavet færdigt, nu skal jeg også, det er lang tid siden, jeg har optaget, det er en pullover. Efter alt det her lace garn, så havde jeg brug for noget, der var tykt, der gik hurtigt, og så gik jeg ind på mit lager og fandt noget, jeg havde faktisk købt sidste år, hvor Drops havde kæmpe udsat 35% og sådan noget. Så købte jeg det her til den her pullover, så jeg tænkte, så er det også på tide, at jeg fik lavet den. Det er Kali pullover, hedder den, med noget mønsterstrik i bunden. Og nu viser jeg den side, hvor der er en fejl på. Så kommer vi over på den gode side. Og det er Drops Lima garn i i mørkegrå og hvid, eller råhvid. Og det jeg gjorde anderledes med den her, det var, jeg lavede en turbulent bind-off med 1x1 rib
bliver dejligt elastisk og en pæn rund kant. Herop starter man med Provisional Cast-On. Det gjorde jeg ikke, fordi jeg tænkte, det behøver jeg da ikke. Så jeg tog bare maskerne op i stedet for. Det kan da godt være, det havde været smukkere med en Provisional Cast-On, men nu kunne jeg så til gengæld lave en Turbo Bind-Off. Og det sidste jeg gjorde. For neden er det meningen, der faktisk skal være short rows, ligesom den her anden pullover, jeg lige har vist. Det lavede jeg først, og så droppede jeg det, da jeg havde haft den på, fordi det synes jeg ikke var så pænt. Så det blev ikke sådan noget. Men den er dejlig, den gik rigtig hurtigt. Kom herover. Fordi han står og piver han ud. Ja, den gik dejligt hurtigt, fordi den var på pinde. Jeg strikkede den så på pinde 4, og den var hurtig, også fordi man gerne ville strikke op fra ned, og jeg ville rigtig gerne ned til derfor man skulle lave mønsterstrik. Og nu er jeg ved at bilangreb mønsterstrikker, og vil rigtig gerne lave mere af det, så jeg er ved at finde et mønster. Jeg synes bare, at nogle af de der klassiske runde bærestykker passer måske ikke så godt, men jeg tror nærmest, det er den eneste mulighed, der er. Og så er der en af Katie Davies, der hedder Paper Dolls, hvor der er rigtig mange, der har modificeret den til at være noget andet end de her papirdukker piger. Som jeg måske heller ikke er så meget til, men jeg tror bare ikke, jeg er dygtig nok til at modificere nu med et andet mønster, som jeg selv finder. Så jeg overvejer, at jeg skulle købe mønster og strikke det, og så lave en til med noget mønsterstrikke, jeg vil synes for fedt. Men problemet er, at man strikker nedefra og op, og det er på en lille pind, det er med sådan noget tyndt ud. Altså jeg tror, at han strikfastet på 26. Så spørgsmålet var, om man bare skulle begynde, og så når man nåede herop, så finde ud af, hvad der skulle ske. Så nu er han meget kontaktsøgende i dag. Kan du sige hej? Nej. Jeg ved ikke hvorfor. Han har ligget og sovet så fint, mens jeg har arbejdet, så det er nok derfor. Men ellers så har jeg ikke lavet så meget andet. Og jeg har spundet en lille bitte smule, og det var med et projekt, jeg ville lave meget specifikt til et par strømper, som skulle være selvstrikkende. Så jeg fandt på mit garnlager noget Merino Tencel, og det er fra Felt Fiber Studio UK. Nu er hun så flyttet til Tyskland, men hendes butik hedder stadig det samme. Og jeg tror ikke, hun ændrer det på Etsy. Hun dejlig flot farve. Men jeg delte, hvordan gjorde jeg? Nu har jeg 2 fiber og delte den på langs ned. Ja, læg den. Sådan så jeg fik de samme farvesekvenser. Og så spandt jeg dem, og så navlehovedplejede jeg dem efter chainpladet. Og så fik jeg sådan 2 nøgler, og det blå her, det er bare til at binde. Som blev helt sikkert ikke sokkegarnsvægt, men måske sådan DK Sport. Og det tror jeg, så jeg kan lave sokker ud af. Jeg ved bare ikke, hvor langt det bliver så. Og nu over, at man skal lave fingerløse handsker i stedet for. Der er 120 i hver nøgle. Og normalt, når jeg strikker strømper, så bruger jeg omkring 300. Så er de også lange. Så jeg tror godt, jeg kan, men jeg ved ikke, hvordan det fungerer, når det er med en lavere strikfasthed. Hvor med mindre eller mere garn. Det er sådan noget, det ved jeg ikke. Så nogen, der ved det, så sig til, tror I, at jeg kan få strømper ud af 120 meter til hver fod. Jeg hører meget, meget gerne, hvad I siger. Sidst, men ikke mindst, jeg har lavet noget andet på min væv. Jeg har en væv, som jeg kun har motioneret et par gange. Men jeg har haft sådan et garnnøgle liggende, som jeg har spundet fra Loop. En gradient, som jeg ikke helt vidste, hvad jeg skulle strikke af. Der var 200 meter. Og tænk ud 200 meter kan man få et stykke tørklæde så langt med indbygget fejl. Fordi det har jeg godt nok lavet en del af. Og det er meget underligt, fordi når man tråder væven, så holder man det jo stramt. Men så er det ligesom, jo længere hen jeg kommer, når jeg væver, så det i midten bliver løst. Og så tror jeg laver de fejl, som for eksempel der. Er der en fejl? Og her.
og sådan nogle. Men jeg brugte gradienten til at lave det, der går på langs, og så vævede jeg med sort. Og det var fordi, jeg havde læst på Ravelry, at jo mørkere farve du vælger til at væve med, jo mere træder selve den ved ikke, hvad jeg hedder på farveprog på engelsk, hedder det warp. Men dem, der kører langs, og så væver du hen over dem. Altså jo mørkere det, man væver hen med, altså hvor du kører dem frem og tilbage, det der på engelsk hedder en weft, jo mere træder de lange lodrette streger frem, som hedder warp på engelsk. Men det synes jeg var en helt fantastisk måde at bruge sit håndspundne på, så man måske ikke lige ved, hvad man skal bruge til. Det har ikke været vasket endnu, og det er meget dejligt blødt og løst sådan i det, fordi at den sorte tråd, det eneste jeg så lige havde, det var noget sokkegarns tygte fabel fra Garnstudio. Så den er ikke sådan helt balanceret. Men så træder warpen jo til gengæld bedre frem. Og jeg har ikke fået klippet fronterne endnu, det er derfor, de er ujævnligt længde. Men det var alt, hvad jeg havde lavet. Og så har jeg shoppet lidt. Jeg har sikkert shoppet mere end det her, men det her var lige hvad jeg kunne finde. Og når jeg nu har så sagt, at jeg har fået alle mine sokker af pindene, så er det her måske sådan lidt dobbeltmoral, som jeg har fået mere strømpegang. Det er fra Countess of Blaze, som har fået sin egen webshop og havde noget procenter. Jeg ved faktisk ikke, om hun stadig har det, men det kan man jo tjekke ved at gå ind. Det står på forsiden af. Jeg tror, det er countessofblaze.com. Men det, jeg har købt, det er 2 garnnåler, og det er den blanding, der hedder merino, cashmere og nylon. Fordi jeg har fundet ud af, at når jeg har strømper på, så kan jeg allerbedst lige have dem på, der er cashmere. De bliver på en eller anden måde en lille smule blødere. Og sådan lidt mere vamset. Altså det er ikke på sådan luksusblødhedsmåde, men mere sådan lidt vamset. Det bliver sådan lidt fuzzy. Dem kan jeg bare rigtig godt lide her på. Men jeg har købt 2 nøgler. Den ene til min nu mand. Jydemand. Og det er sådan nogle Halloween farver, og den hedder Fright Night. Mørkegrå, brun, orange og grøn-ish. Og ja, det er variegated, det er XL-strikken. Og den næste, jeg har købt, det er så til mig, og det er også på den her base. Og der ser nøgle helt vildt grimt ud, fordi jeg har haft det åbent. Men pang! Hvad siger I så? Hvad hedder det? This ain't a scene. Det er alle mulige farver, og jeg blev simpelthen nødt til at åbne nøglet eller fedt for at se, hvordan hun dog havde farvet det, fordi det er farvesplatter ekstraordinære. Og ja, jeg ved ikke, hvor meget klogere jeg blev. Det virker som, hun har splattet farverne på, og jeg glæder mig usandsynligt meget til at strikke det, og jeg overvejer, om jeg skal bide i det sure æble og strikke stropperne nedefra, for at få dem så høje som muligt. Nu må vi se. Og ellers så skal I jo huske, at vi har den her Sweater Knit Along kørende inde i Ravelry-gruppen. Og den kører i hvert fald september med. Og nu bliver jeg lige nødt til at stå derop. Og der er allerede rigtig mange fine cardigan, eller pullovers og cardigans, og hvad har vi? Jo, august-september. Og du kan stadig nå at være med, så du kan strikke sådan en Katie pullover, den tager en uge, hvis man ikke strikker andet, og ikke går til sport og sådan noget. Men undskyld, det er for lang tid siden det her. Men gå ind og join, der er nogle præmier. Der er maskemarkør fra min søster, der er maskemarkør fra Meditation, som er Mette, og så er der Louise, som Lucy, tror jeg, det var sådan, hendes navn skulle udtales, som giver en opskrift op til $6 væk. Og det er jeg super begejstret for. Tusind tak, fordi I vil være med til at give præmier til podcasten, som jeg jo kører ufinansieret. Så hvis I kender nogen, der vil donere næste Knit-along, men hvis I donerer til næste Knit-along, hvis I har nogle idéer til, hvad den næste Knit-along skal være, så siger jeg bare til, at det kan være, at det skal være julegaver. Jeg havde overvejet, om jeg skulle væve i et væk, fordi det går relativt hurtigt. Ellers så ved jeg ikke, hvad de får.
Men hvis I har noget feedback på, om I tror, jeg kan strikke strømper 120 meter gange 2, så sig endelig til. Og ellers så ses vi på et tidspunkt med næste gang podcast. Indtil da, rigtig god strikning.